hej derude, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg har glædet mig helt sindssygt meget til at filme den her video, for jeg har nemlig fået tilsendt nogle ting fra Soundliving, så jeg skal lige huske at sige, at den her video er reklame, og det er faktisk en lille smule sjovt, for jeg har længe haft kigget på høretelefoner fra dem af, og tænkt sådan, hvor kunne det være overdrevet fedt, hvis de skrev til mig, og ligesom kunne indgå et samarbejde, og kort tid efter tikkede der en mail omkring dem her. Det er mega, mega spændende, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med at åbne med det samme. Jeg har faktisk været så mega heldig at få en rabatkode til jer, og den vil selvfølgelig både være linket nede i beskrivelsen, og derudover kommer jeg også til at nævne den, når jeg lige har pakket dem her op. Jeg hører jo enormt meget musik, og sætter mega pris på lyd og god kvalitet. Ej, jeg har glædet mig så meget til det her. I forstår det vitterligt, ikke? Nej, hvor er de flotte. Wow. Okay, så det her er det ene par høretelefoner, jeg har fået tilsendt. Og så kan jeg lige se, at der lige gemmer sig dem her nede i kassen. Ærligt, de er så sindssygt flotte. Det her er deres Wave-model, og wow. Altså seriøst, wow. De kommer både i den her sorte farve og i den her beige farve. Og I forstår virkelig ikke, hvor lang tid de har stået på min ønskeliste. Soundliving har flere forskellige modeller af høretelefoner, faktisk generelt bare flere forskellige ting. Så I kunne jo med fordel lige tjekke deres hjemmeside ud. Jeg vil selvfølgelig have den linket hernede i beskrivelsen. Men Soundliving har altså både den her model høretelefoner, som hedder Wave. Så har de dem, som hedder Soul. Og så har de faktisk også nogle AirPods, som går ind i øret. Hvis man mere er til det og ikke til sådan nogle her slags høretelefoner. Men lad mig lige pakke dem her op, så kan jeg lige passende fortælle jer, hvilke funktioner de har. Og hvor sindssygt fede de bare er. Mange af tingene står faktisk allerede her uden på kassen. Men der er også lige nogle andre ting, som jeg lige vil fortælle om. Altså det her, det er seriøst ægte glæde. Og nu skal I bare se her. Udover at man selvfølgelig får høretelefonerne, så kommer de altså også i den her smarte bærepose. Så den her følger altså med, som kan beskytte høretelefonerne lidt for snavs og ridser. Og derudover er det jo bare rart at have høretelefonerne liggende i noget. Ej, jeg kan slet ikke være i mig selv. Altså wow, wow, wow. Wow, hvor er de flotte. Men udover den her medfølgende bærepose, og man selvfølgelig får høretelefonerne, så får man faktisk også et USB-C kabel til at lade dem op med, og et mini jack kabel. Hvis man for eksempel hellere vil have den tilsluttet direkte til computeren eller ens telefon, frem for bare at have dem trådløst. Og nu skal I bare se noget, der er vildt smart ved dem her, fordi udover at de justeres, sådan så de passer til ens hoved, så er de altså også, som I kan se her, foldbare, så man kan have dem med på farten. De fylder altså ikke særlig meget, når de er foldet sammen. Og de her kan selvfølgelig helt det samme, og der medfølger helt det samme den her model. Eller bare sort, og jeg skal nok også pakke den op lige om lidt, så jeg også skal se den farve og se den på. Men lad os lige prøve dem her først. Fordi et er, at et par høretelefoner ser godt ud, men spiller de også godt, og sidder de også godt. Så lad os nu teste det. Ej, og de lukker allerede lyden ret meget ude, selvom sådan de ikke engang er tændt. Okay, men som I kan se, så falder de altså ikke lige umiddelbart af. Råber jeg egentlig. Så jeg tænker også, at det her er nogle høretelefoner, man klart vil kunne træne med. Altså grunden til, at jeg har haft ønsket mig dem her, er fordi, at jeg godt kunne tænke mig et par høretelefoner, der går sådan ud over ørerne. Det gør de her nemlig, de sådan fitter ud over mine ører, så ikke de sidder og trykker ind på ørerne. Og nu har jeg selvfølgelig kun lige haft dem på i kort tid, men det virker altså ikke som om, at de sådan sidder og trykker ind på hovedet. Og så er de faktisk også umiddelbart lette i forhold til, hvor meget høretelefon der er. Altså jeg tror i hvert fald klart, at man sådan ville kunne lave armbøjninger og sådan styrketræne med dem på, uden der skete noget. Jeg tænker også sagtens, at man kunne løbe en tur. Jeg har dog ikke lige prøvet det, eftersom jeg lige har modtaget dem. Men sådan ud fra det her, så tænker jeg altså godt, at de kan holde til det. Nej, men altså, de er jo for sprøde. Prøv at overveje designet. De er simpelthen for fede, dem her. Jeg har faktisk lige to yderligere ting at fortælle om de her høretelefoner, men jeg tænker, at vi lige pakker den her farve op også, og så kan jeg lige forklare mere om dem efterfølgende. Nok ikke det smarteste, at man sidder og bruger en saks til det her. Don't do that at home, kid. Og når jeg så skal jeg selvfølgelig også lige huske at nævne min rabatkode, fordi jeg synes nemlig, at det er så nice, at jeg sådan kan give lidt tilbage til jer. For jeg har altså været så mega heldig at få lov til at dele en rabatkode med jer, der giver helt 40% på de her Wave-modellen. Så hvis I kunne tænke jer at spare 40% på dem, så skal I altså bare bruge koden THN40. Jeg kan lige smække den op her, og så vil jeg selvfølgelig også skrive den ned i beskrivelsen, så I er helt sikre på, hvad I skal skrive, hvis I gerne vil have fingrene i dem her. Ligesom med dem her i base, så følger der også en bærepose med til dem her i sort. Et mini jack og et USB-C kabel, og så følger der faktisk også sådan en her manual med. En lille quick start guide til, hvordan man bruger høretelefonerne. Okay, der står faktisk her på, at man kan besvare opkald, så man kan altså også bruge dem til telefonsamtaler. Jamen, de kan simpelthen så mange smarte ting. Vi skal selvfølgelig også lige teste lyden af bagefter. Ej, hvor er de altså også virkelig, virkelig fede i sort. Ej,
glæder mig så meget til at teste dem her af, når jeg sidder og redigerer video. Jeg vil lige gøre sådan der, så I kan se dem. Ej, jeg er faktisk virkelig overrasket over vægten på dem her. Jeg synes virkelig ikke, de vejer meget i forhold til, hvor store de er. Vi skal selvfølgelig have tændt dem lige om lidt og testet lyden på dem. Men nogle af de andre fede ting, som jeg også lige vil nævne omkring de her høretelefoner, er, at de har 40 timers afspilning. Så det vil altså sige, at de kan holde strøm og spille i 40 timer. Så de har altså en lang batterilevetid. Og derudover så er der også noget andet, der er mega, mega, mega smart ved dem. Og det er, at de har active noise cancellation, så det vil altså sige, at de lukker lyden ude. Hvilket er så, så smart. Og det er jo genialt i flere situationer. Det er blandt andet mega smart, hvis man er ude at rejse. For eksempel skal ud og flyve. At man sådan kan lukke alt lyden ude der. Men generelt også bare, hvis man for eksempel træner i et træningscenter. Og man sådan ikke har lyst til at høre alt, hvad der foregår omkring en. Så kan de altså lukke lyden ude. Men lad os få dem testet, for jeg har jo selvfølgelig ikke haft prøvet dem endnu. Ej, jeg kan også lige vise her på. Der kan I se, hvilke forskellige funktioner, der sådan er på høretelefonerne. Der er den her, som er power on and off. Altså til at tænde og slukke høretelefonerne. Så er der den her til at slå noise cancellation til og fra. Alt efter, om man ønsker at have det slået til eller fra. Så er der skrue op og ned, indgang til USB-C og til mini jack. Og det er sådan set de knapper, der er på høretelefonerne. Der er ikke nogen over på den her side. Det synes jeg er mega smart, at sådan alle knapperne er samlet et sted. Men wow, wow, wow. Og det her, det er virkelig helt vildt blødt. Og det er det samme sådan skum, der er heroppe. Så ikke de sidder og trykker voldsomt ned på hovedet. Og sådan, hvis man nu ikke er så skarp til sådan nogle her ting, sådan helt forstår knapperne og de funktioner, de nu har, så står der altså rigtig meget beskrevet her i den her manual. Både i forhold til, hvordan man connecter tingene, men også hvordan man sådan skruer op og ned, skifter nummer osv. Men skal vi prøve at få dem tændt? Der står altså, at man bare skal holde dem her nede i 4. Okay. Det var meget, meget nemt. Jeg synes, der stod 4 sekunder, men så lang tid nåede der slet ikke lige at gå. Den sagde lige, at den nu var tændt. Og så kan jeg faktisk allerede gå ind her og finde dem under Bluetooth. Ej, okay, det tog vitterligt ingen tid. Hold da op. Jeg tror vitterligt aldrig, jeg har prøvet, at det har været så nemt at connecte nogle høretelefoner til min telefon. Og det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg har modtaget dem her. De poppede lynhurtigt op under Bluetooth, og så connectede de bare i løbet af no time. Okay, men det der spændende er jo, hvordan lyden er i dem. Og det kan I selvfølgelig ikke høre derude. Men jeg kommer lige til at give min ærlige mening. Lyden er sådan vildt crisp. Man kan virkelig høre mange detaljer. Okay, det var faktisk lidt snyd, fordi jeg bruger Spotify til at høre min musik på. Og der indstiller jeg selv, hvordan jeg vil have lyden. Så jeg skal selvfølgelig lige have slået det fra. Men sådan, jeg vil aldrig høre musik uden selv at sætte indstillingerne på det. Okay, det er ligesom om, at lyden er lidt forskellig, alt efter man har den der støjreducerende funktion slående til eller fra. Men virkelig, virkelig lækre høretelefoner. Okay, jeg prøver lige at høre nogle andre numre også. Det er sådan så underligt, fordi man kan næsten ikke høre, hvad der sker rundt omkring en. Det er sådan lidt mærkeligt. Altså sådan, nu har jeg ikke så meget sammenligning med, fordi jeg ikke rigtig har andre sådan høretelefoner, der går ud over ørerne på den her måde. Men lige umiddelbart synes jeg altså, at de spiller vildt godt. Sådan det her med, at man kan skrue op og ned på høretelefonerne her, synes jeg bare er genialt. Fordi så skal man ikke have sin telefon frem, eller det man nu hører musik fra, til at kunne styre lydstyrken. Jeg glæder mig vildt meget til at gå nogle lange ture med dem her på, lytte til noget mega fedt musik eller en god lydbog. Og så dør jeg faktisk ærligt over designet og farverne. Jeg ved ikke, om I kan fornemme dem, men de er sådan matte i farven. Jeg synes virkelig, virkelig, de er flotte. Okay, nu har vi lige prøvet det her op, der var men skal vi også lige prøve de andre? Så holder man simpelthen bare den her inde for at slukke dem. Præcis det samme gør vi nu for at tænde dem her. De siger power on, og så kan I se hernede. Det ved jeg ikke, om I kan fornemme. Den her, den blinker i hvert fald. Og så er de nemlig klar til at blive connected. Og vi kan lige se, om de er lige så nemme at connecte. De er også allerede kommet frem ind under min Bluetooth. Altså, det tager vitterligt ikke engang 2 sekunder, før de er connected. Det synes jeg altså er lidt vildt. Nu forventer jeg selvfølgelig på ingen måde, at der er forskel på lyden. Men vi skal selvfølgelig også lige teste dem her i. Ej, okay. Smart. Man bruger simpelthen også bare den der power on and off til at pause musikken. Det er sindssygt smart. Det er også den, man sådan tager og afslutter et opkald på. Skal vi lige prøve at se, om jeg kan finde ud af at skifte nummer, mens jeg har dem på? Okay, det kunne bare ikke være nemmere. Man bruger den der skrue op og ned. Jeg ved ikke, om det er nemmere for jer at se på de her par. De der knapper, som er skrue op og ned, det er altså også bare dem, man bruger for at spole frem eller tilbage til næste nummer. Så holder man dem bare inde i 2 sekunder, og så skifter den ellers frem eller tilbage. Jeg har vitterligt så optur over det her lige nu. Jeg vil sige, jeg skal selvfølgelig lige mærke mig frem til, hvilke knapper der er hvad. Men jeg er sikker på, at det er bare en, som man lige har brugt det et par gange. Så ved man, hvor de her knapper sidder henne, og så kan man huske det. Det her, det bliver seriøst mine nye bedste venner. De er simpelthen så vanvittigt bløde her på. Og eftersom jeg nu har været så heldig at få 2 par, så kunne det være, at jeg skulle være så sød at give det ene par til Emil. Nå, men bare sådan for lige at opsummere igen og nævne fordelene ved de her høretelefoner, så kan jeg sige dansk design. Wow, wow, wow. God komfort. De er altså virkelig, virkelig bløde her på og vejer ikke særlig meget. Så jeg tror godt, man ville kunne have dem her på i virkelig lang tid, uden at man sådan blev generet af det. De tynger ikke lige frem sådan ned på hovedet. God lyd. Den her noise cancellation funktion, altså med at den lukker lyden ude. Lang batteritid, og så
at der er de her medfølgende bæreposer til. Helt sikkert også en fordel, at man får de her kabler med det samme. Og så er det bare vildt smart, at de har den her foldefunktion. Det kan de sorte her også. Fylder de altså ikke nær så meget. Så en mega, mega tak til Soundliving for at sende mig de her ting. Igen, hvis du kunne tænke dig et par mand til mig, eller nogle af de andre ting inden for Soundlivings hjemmeside, så vil jeg altså have et link klar her i beskrivelsen til jer. Og derudover så skal I huske at benytte min rabatkode på hele 40% på den her Wave-model, som altså hedder THN40. Igen, det hele er linket og skrevet ned i beskrivelsen, så I vil kunne finde det hele der. Nu vil jeg ellers gå i gang med at få lyttet til en masse fed musik med dem her på, og så ellers få redigeret den her video med de her høretelefoner på. Selvfølgelig kun et af parne. Alt andet vil ikke give nogen mening. Og jeg vil virkelig, virkelig ønske, at I kunne mærke, hvor blødt det her er. Det er helt vildt. Og igen, de sidder bare virkelig, virkelig godt. Det kunne faktisk være lidt sjovt at se, hvilken farve I er mest til. Så I må meget gerne skrive herunder i kommentaren, hvilken af de her farver, I synes, der klæder mig bedst. Og hvilken par I bedst kan lide. Lige umiddelbart havde jeg nok faktisk selv købt dem her, hvis det var. Men nu når jeg sidder med begge modellerne i hånden, eller begge farverne, så synes jeg faktisk, de er enormt fede begge to. Igen, så står der ret mange ting i den her manual, hvis ikke man lige helt ved, hvordan man bruger dem. Men ellers så giver det ret meget sig selv, når først man får dem på. Synes jeg i hvert fald personligt. Så igen, en kæmpe, kæmpe tak til Soundliving. Dem her, den bliver jeg i hvert fald 100% mega, mega, mega glad for. Tusind tak, fordi I så med derude. Igen, husk, at I kan finde det hele i beskrivelsen herunder. Så må I ellers bare have det mega godt, til vi ses i min næste video.